Hvad ved I om skoleskyderierne i USA? Jeg ved, at det var en psykisk syg mand, og det hele lavede sådan noget der. Det synes jeg er forfærdeligt. Og der var mange børn og voksne, der døde. Hvor har I hørt om det fra? TV'et. Medier. Ja, medier. Avistitler på gaden, og ens forældre, der snakker om det, og lærerne. Hvad er jeres mening om det? Det er forfærdeligt. Helt vildt meget forfærdeligt. Ja. Hvordan tror I, man kan stoppe det, hvis det skulle stoppes? Jeg tror ikke, det kan stoppes, men hvis man skulle stoppe det, så var måske politiet nødt til at gribe lidt med ind. Ellers så kunne man gøre noget ved loven, så det ikke er tilladt, så man ikke må have våben i huset. Tror I, det kunne ske i Danmark? Jo, det kan jeg. Det tror jeg godt nok, det kan godt ske. Hvis man ikke passer på. Ja, men på en måde tror jeg ikke, og på en anden måde tror jeg godt. Hvorfor tror du ikke, det kan ske? Fordi vi har ikke sådan nogle våben. Vi har sådan noget, hvor man ikke må gå med våben og noget. Men alligevel, det kunne godt ske. Det var også sket i Sverige på et tidspunkt. Hvad tror I, der er skyld i skoleskyderierne? Dårlig psyke. Den syge i stykker. Mobning. Det kan også være forældrenes indflydelse på dem, eller hvis de ikke føler sig anerkendt i skolen, eller hvis de har en dårlig overgang. Det her billede fra Sandy Hook-skolen, hvor en af eleverne løb ud til sin mor, og nogle af hans klassekammerater blev skudt. Hvad tænker I til det? Din mor må det have det forfærdeligt. Hun ved, hvad der er sket derinde. Sådan, og så tænker jeg også, at ting, man kan finde på det. Ja, det må være meget chokerende for forældrene. Ja. Han nok er rigtig bange. Jeg synes bare, det må være forfærdeligt at se på sine venner blive skudt og sine lærer og sådan noget. Hvis det var mig, så ville jeg nok være fuldstændig chokeret og være i chok. Jeg kunne ikke så den nat, hvis det var mig. Fordi det er helt vildt. Både med at godt tænke, hvor man helt jævn overlever, men også at tænke på ens venner. Man ikke kommer til at se ens venner mere. Ja, og så hvis nu det var en på 11 eller 12 eller 9 år, og så ser jeg en, der bare bliver skudt. Bare en mand, der bare presser ind og skyder folk. Det må være rigtig træls. Det er synd. Altså man tænker lidt det der, som du siger, at enten har han set nogen, der bliver skudt, eller hans venner, eller altså, måske kender han ham, der har skudt nogen. Han er selvfølgelig ked af det, traume over det, så resten af sit liv. Ja, det må være træls. Hvad er din mening om skoleskyderier? Jamen, jeg synes, skoleskyderier, det er ganske forfærdeligt. Jeg bliver ked af det, hver gang jeg hører i fjernsynet, at der igen har været et skoleskyderi i USA. Fordi det er noget, der går ud over uskyldige børn, der sidder i skolen og skal lære noget, og skal være sammen med deres venner, og så ender de i en kiste inden skoledagen forbi. Det synes jeg selvfølgelig er helt forfærdeligt. Tror du, det kan stoppe? Om man kan stoppe det? Altså, som dansker, så tænker jeg, at deres våbenlovgivning er delvis skyld i, at det går så galt, fordi det er alt for let for dem at få fat i våben og få fat i ammunition. Og det har vi jo set i engelsktimerne også, at man næsten kan gå ned i noget, der ligner Føtex og købe ammunition. Tror du, det kan ske på Hjallerup-skolen? Det håber og tror jeg ikke på. Altså for det første, så er vi i Danmark, og vi har jo ikke adgang til de våben. Men altså, der kan selvfølgelig være andre våben end lige skydevåben, der kunne komme i spil. Så det handler også rigtig meget om at opdage, hvad det er for nogle børn, der kunne være i risikozonen for at blive voldelige på en eller anden facon. Tror du kun, det er loven, der er skyder? Altså, de børn, vi har læst om, som ender med at blive skoleskyder, det har jo også vist sig, at det var nogen, der ikke havde så meget fællesskab med andre, som måske havde haft det svært i skolen, og måske haft det svært i familien igennem deres opvækst. Og så ender det med, at det kulminerer fuldstændig for dem, at de får sådan en stor vrede og ejerskab ind i sig, at de ender med at gøre det her i afmagt. Og så har man jo diskuteret meget, er det så på grund af voldelige film, på grund af voldelige spil, er det en opvækst, er det forældrenes skyld, hvem er det, der har skylden i det her? Det tror jeg er rigtig svært at svare på. Jeg tror, der er mange ting, der spiller ind i, om man ender med at blive så voldelig. Ja. Hvordan vil du reagere, hvis det sker i skoleskyderi, og hvad vil du gøre? På Hjallerup-skolen? Altså, det er jo rigtig svært at forudsige, hvad man vil gøre. Altså, jeg vil selvfølgelig tænke på at beskytte de børn, der har ansvar for ham. Og så lader det blive hamrende bange. Jeg vil forsøge at skaffe hjælp hurtigst muligt.
så tog du selv, vil du så være bange, eller når du ved, at folk går med våben? Jeg ved ikke, om jeg vil være bange, men jeg tror da nok, at jeg vil være ekstra opmærksom, fordi vi også ved, at man godt må bære våben på offentlige steder. De må bare ikke være synlige. Så i bund og grund, så kan man faktisk ikke se, om der er folk, der går rundt med våben. Så jeg tror da nok, at jeg vil være lidt ekstra opmærksom.